Så er vi nået til dagens sidste taler, og jeg vil gerne bede alle så om at give en kæmpe stor hånd til Bjørn Elmqvist. Bjørn Elmqvist er formand for Retspolitisk Forening, der kæmper for vores retssikkerhed og sociale rettigheder. Men det kan han selv snakke meget mere om. Giv ham en hånd. Tak. Kan I holde varmt? Hvis man går rundt på gader og stræder og siger til folk, er du for politibrutalitet, så tror jeg nok, de fleste vil sige nej. Men der er også nogen, der vil sige ja, hold nu en hand, fordi det kommer an på, hvordan politiet opfører sig, hvordan følgerne, de kriminelle og alle de andre opfører sig. Og der er jo tilfælde, hvor politiet bliver nødt til at få dem til at makke ret, og derfor må politiet tage fat. De skal holde loven. Det skal både bøllerne, de kriminelle, alle mennesker og også politiet. Og det er jo så der problemerne kommer, fordi også politiet, ordensmagten, har nogle regler at holde sig til. De har pligt og ret til at bruge magt. Det er de eneste i hele vores samfund, der må det, når vi ikke er i krig. Hvis vi andre gør noget tilsvarende, så er det vold. Men når politiet gør det, er det lovligt og nødvendigt. Men det sker jo, at man går over stregen og ikke holder loven. Det gælder for de fleste i samfundet. Hvis det sker, så skal vi have det undersøgt. Hvem er det, der undersøger? I de mange år, jeg sad inde, altså derinde i Folketinget, der havde vi svært ved at finde en lov, der var tilstrækkeligt god, og den blev lavet om og blev lavet om. Der hvor man nu er endt foreløbig, det er med en uafhængig politiklagemyndighed. Og spørgsmålet er, om det er tilstrækkeligt eller ej. Danmark er i øjeblikket genstand for det, der i FN hedder den periodevise gennemgang af vores regler. Og den startede i 2011, og i 2015. Skal de punkter, der er blevet rejst af FN over for Danmark, være blevet bragt i orden. To af de punkter, det handler om det, I har marcheret for i dag, eller demonstreret for eller imod i dag, nemlig den uafhængige undersøgelse af politiklager, og det andet spørgsmål, hvordan kan politiet blive identificeret, når der er klagesager. Den danske regering har ikke svaret endnu. Vi forventer, der snart kommer et svar. Men det sker jo alt for tit, at det kan være svært at identificere de politifolk, der er blevet sat ind i aktion. Jeg har selv i øjeblikket som advokat en sag, der stammer fra topmødet, klimatopmødet i 2009. Det vil sige, at den er over 4 år gammel. Der har man haft det største besvær med at få identificeret, hvilke betjente, der var involveret i at anholde en flyttemand, som man kaldte ham, og 2 andre, fordi man troede, de var topterrorister. Det viste sig at være en fejl, men senere hen har man ikke kunnet identificere med 100% de politifolk, der deltog. Og det kan jo undre en, for selvfølgelig bør politiet have styr på det. Og derfor er det forslag kommet, at politifolk, de skal have numre på uniform. Store numre, så man kan se det. Så har politiforbundet, det er jo politiets fagforening, de har sagt, ved I hvad, det er et dårligt forslag. Vi har haft det en gang for mange, mange år siden i 1930'erne i Danmark. De har det i Norge, de har det andre steder. Men hvis vi gjorde det her i Danmark, så ville det betyde, at så kunne folk, der blev vrede på en bestemt betjent, de kunne sige til et andet, det er ham der 237, vi skal have fat i næste gang. Og det er jo ikke så godt. Derfor foreslår vi i stedet for, at man roterer numrene. Det vil sige, når en politimand kvinde kommer på arbejde i mandag, så får man et nummer, der holder den uge. Og så ved politiet bestemt, hvem det var, der havde det i den uge. Og alle andre kan se nummeret på politiformen og derfor sige, ja, det var den og den, som havde fat i den og den demonstrant, eller den og den bølle, eller hvad det nu var, og gik over stregen, eller hvad det nu var. Og så får man en mulighed for
at få en ordentlig undersøgelse i gang. Det vi alle sammen er interesseret i, og det tror jeg også er alle de politifolk, der står omkring os her og sørger for, at der ikke sker noget, det er jo, at de, der skal passe på folk og kontrollere og anholde folk osv. osv. for dem til at mærke ret, at de så også holder sig til loven. Jeg tror, politifolkene selv er interesseret i, at dem af dem, der måske går over stregen, at de får ansvaret placeret, og så får man renset ud, og så sørger man for, at de, der går, er lige så fredelige, som de har været i dag. Heldigvis har I jo også været så kloge, at I slet ikke har givet nogen anledning til at gribe ind og sige, ho, I har været kloge, I har haft en god gennemført demonstration, og det er en demokratisk ret. Og derfor er jeres krav og ønsker til en ordentlig regulering af de her forhold, dem skal man høre efter. I har gjort det med ære og værdighed. Tillykke med det her alle sammen, og tak for i dag.